Fucking Dane! På den danske side i Glimmen, det er Anders Toft, som er og Svensson, Rødrune, Christian. Lisbeth with a speed of 140 kilometers per hour. The red car, number 77, is Stefan Ubel of Germany, and he's racing against Hostrom. On the brown saw, the saw ridden by Anders Korsgaard from the Uninvited Motor Club. Og det her har jeg glædet mig til. Ja, så er det bare lige igen. And he's riding against Ivo Wild from Netherlands. Og når de gør det der med hånden, hvor det ser ud som om, de skal putte noget op, så er det simpelthen fordi, from Schweiz. From Switzerland. Altså et hjemmebygget monstrum af en bil, og det bliver sagt hver år, men nogen husker måske Bjergkøkken Grand Prix og Il Tempo Gigante. Det her, det er nok det tætteste på det i virkeligheden, man kommer. Og på startlinjen, bikes at the start line. It's an Ariel against Flathead Harley. Alligevel synker, der gik først over den. Det er svært det at se for mig hernede. Så er der svensk og schweizisk deltagelse. Per Sevin i Ford Roadster mod Sergio Fontana. I tirsdags blev nummer 43 Old Red hentet i Holland på en trailer af en af de andre kørere, som allerede var klar hernede. Søren Kamdal, som jeg tidligere snakkede om, han har afleveret hans bil hernede, og så tog han til Holland og hentede Greg, fordi han holdt dernede og havde misset en transport op, eller i hvert fald var blevet brændt af. Greg i nummer 43, ja, han er til daglig bosætning og gode kammerater her på stranden. Det er fantastisk, hvad sådan en festival som det kan gøre af venskaber på kryds af hele jordkloden, og hvor stor en iver man har for at komme tilbage og race her. Den logistik tør jeg slet ikke tænke på. Hvad jeg heller ikke helt så tænke på, det er, hvor meget roden og raven, der skal gøres med sådan to gamle maskiner, der står hernede for, at man kan få lov til at køre race med dem og få lortet til at holde. Det er med nummer 59, Wolfgang Henriksen fra